Mit navn er Anders Gerner Frost, og jeg er borgmester i Gribskov Kommune, og jeg har fået lov til at sige et par ord her i dag. For godt 70 år siden, om aftenen den 4. maj 1945, fik alle danskere den gode besked i radioen om, at tyskerne havde overgivet sig. Derfor markerer vi over hele landet 5. maj, og det gør vi selvfølgelig også her i Gilleleje, fordi 5. maj er en helt speciel dag i Danmarks historie. Det er selvfølgelig også en dag, hvor vi bør mindes alle dem, der ofrede noget for, at vi kunne blive frie igen. Vi mindes de soldater, der løsnede skud, da tyskerne angreb. De modstandsfolk, der satte livet på spil i store, i såvel som små hensigter. I Gilleleje har vi vores helt særlige forbindelse til besættelsen via de fiskere og deres familier og byens præst, som hjalp jøderne på flugten mod Sverige. Desværre er få af datidens veteraner stadig med os, men mange af deres minder lever i os. I dag har vi yngre veteraner fra krig, som har sår på sjæl og læme. Vi har faktisk omkring 240 veteraner i Gribskov Kommune, som helt konkret har forsvaret Danmark. Med deres pårørende nærmer vi os 2.000 personer alene i Gribskov Kommune, som har betalt og som stadig betaler en høj pris for at have sat liv på spil. Jeg vil gerne bruge denne lejlighed til at takke jer alle for den indsats, I har gjort. Det er vigtigt, at der er mennesker som jer, der tjener Danmark. Og så vil jeg slutte af med at sige tak til jer. Tak til alle dem, som i årene 1940-45 satte livet på spil for Danmark. Ære være deres minde.